Hvor mange kender du egentlig, der tør at tage sådan en sko på som denne her, en helt almindelig tirsdag, når klokken den er 3? Jeg kender en, Pharrell Williams. Han tager nemlig drengerøvstilen med ind i sin herregarderobe. Han tør at bringe kækheden lidt til live, og det synes jeg er ret sejt, så det skal vi se nærmere på nu. Når Pharrell ikke er en storchamør eller en drengerøv, så er han faktisk enten en pladeproducer, han er sanger, han er sangskriver, eller så er han featuring med en eller anden stor stjerne i Hollywood. Og det der er i det, det er, at han faktisk også stadig har sin egen gruppe Nerd. Og i den forbindelse, der vil han altid gå back to the swag, og han vil have en stor støvle på, han vil have en sej jakke med noget pelskrave, og han vil helt sikkert have nogle hængerøvsbukser. Måske kan man lige se en elastikkant og nogle underbukser. Men lige så snart han skal ud og lege med de pæne piger, så klæder han om. Så derfor så er han ofte i en super lækker jakke som denne her. Sådan lidt mere preppet, kostskoleagtig. Måske med en lækker solbrille og en lille hat. Når Pharrell ikke sidder inde i sin producerboks og laver musik, så sidder han gerne på første række til et eller andet fantastisk modeshow ude i verden. Han kan rigtig godt lide mode, han går rigtig meget op i mode. Når ikke han lige bliver listet som en af de best dressed mænd i verden, så kan han rigtig godt lide at skabe mode. For eksempel til sin egen netshop eller et eller andet i den stil. Han kan også rigtig godt lide mønstre. Det er der rigtig mange piger, der har opdaget det her med, at tone i tone og mønster i mønster er rigtig sejt. Pharrell tør også godt at tage det på. Og jeg har fundet et sæt her, hvor det faktisk er det samme mønster, der både er på skjorten og på trøjen. Og på den måde kan man altså også være rigtig swag på hans måde og både være i print i print og så samtidig også være rigtig kæk og stilet. Apropos print, så har jeg fundet nogle andre skjorter her, der også har print. Fordi man kan sige meget om Pharrell, men han tør altså gøre det, de andre ikke rigtig tør. Han er ikke bange for at tage en skjorte på med noget print. Jeg har fundet en her i nogle megatern, i sådan noget lidt lækkert frotistof, og så har jeg fundet en herover, der er lidt mere inspireret af noget karklud fra 80'erne. Jeg synes egentlig, det er ret sejt, og jeg synes, det er ret cool, at lige præcis sådan en som Pharrell, han er fortaler for at gå i sådan noget tøj. Man bliver helt sikkert lagt mærke til, og man skal også lige måske have lidt balls til at tage dem på. Og man kan selvfølgelig sige meget om Pharrell og hans hudfarve. Alt er sgu lidt lækkert, når man har lidt glød i huden. Du skal ikke være bange, for bare fordi du er lidt bleg og hvid og danskeragtig, så kan du altså sagtens tage dem her på alligevel. Pharrell kan jo rigtig godt lide alle de her mønstre. Og hvis du ikke lige er til skjorte, så kan du altså også godt finde t-shirts, hvor der er mønster på. Jeg har fundet sådan en som den her, den er der rimelig meget chubange på. Hvis du bærer sådan en t-shirt her, så kan du lige slå kraven lidt op, og så kan du for eksempel tage kasket på til. Den her kasket synes jeg er ret sej, fordi at der både er lidt læder her foran, og så er den så i almindeligt denim her bag til. Så er der et lidt print på, og så har den en ret sej skygge, hvor der faktisk også er mønster op i kasketten. Så kasket, t-shirts og seje jeans, så er du ret godt på vej. Jeg vil have nogle sko på, hvis du skal have Pharrell's stil, og jeg vil helt sikkert anbefale denne her seje lædersneaks i sort læder med hvid gummisål. Jeg vil helt sikkert tage den på til en chunky vinterjakke for at trække looket lidt mere street. Ellers så vil jeg helt sikkert anbefale sådan en som denne her. En super sej chunky støvle, som jeg vil tage på til en super slim blæserjakke eller til en skolejakke eller sådan lidt old school. Det er i hvert fald rigtig sejt også, fordi den har det her hulprint og ligner sådan en rigtig gammel vintage sko, bare i en helt ny moderne udgave. Hvis du nu tør, så kunne du jo også tage den seje bronzesko på. Jeg synes, det seje ved bronzeskoen, det er, at man skal altså være noget specielt karakter for at tage den på. Og hvis du tør, så vil jeg helt sikkert tage den på mandag, bare for at gøre ugen lidt sjovere. Nu har jeg jo researchet rigtig meget på Pharrell her den sidste tid, og jeg må altså indrømme, at jeg er blevet ret vild med hans stil selv. Hvis du tør, så synes jeg, du skal kaste ud i at tage tøj på med et glimt i øjet. Pharrell, han gør det, og han slipper afsted med det, og det kan du også sagtens. Jeg har ikke taget solbriller med i dag, men jeg har taget en butterfly med. For hvis der er nogen, der kan finde ud af at gå med butterfly på en helt almindelig kedelig dag, så er det Pharrell. Så vær ikke bange for det. Tag en butterfly på næste gang, du skal ud. Det kunne kun være sjovt.
just like the dance.